Der har længe gået rygter om, at Carlsberg Sport vil indgå et nyt sponsorat af en dansk sportsklub. Og hvis rygtet taler sandt, så kan der ifølge pålidelige kilder blive tale om et noget overraskende valg. Flere eksperter mener dog, der er tale om en klub med usædvanlig mange unge talenter. Og så er der også selvfølgelig Danmarks nye superstjerne. Og rygter om Carlsberg Sports mulige sponsorat har allerede spredt sig som en steppebrand. Så langt væk som i New York, USA. Og i Shanghai, Kina, var det den helt store nyhed, der optog alle. I det indiske Melodi Grand Prix var en af sangene tydeligt inspireret af rygtet om det mulige sponsorat. Ja, og så er det måske på tide, at vi hører lidt fra hovedpersonen selv. Og hvor befinder du dig lige nu? Ja, jeg får desværre at vide, at vi ikke har nogen forbindelse. Ja, okay. Det viser sig faktisk, at han hellere vil til træning, end at tale med os. Dejligt, at der stadig er spillere, der tænker mere på holdet end på sig selv. Det var alt for os. På gensyn. Se hvad dig og dit hold kan få ud af et Carlsberg Sports sponsorat. Carlsberg Sport, proud sponsor of you.